Oh, in the night difficulty. Okay, so shit. Who's gonna send that? I hvert fald så er vi jo ude på map nummer 2, som er Inferno. Og det er Blistrups map pick. Upsi. Og her ser vi Slash, der i hvert fald bare dræber Viggo, da de fyrer ud mod den B-side der. Her ser vi, det regner der ikke lige rammer altid en skud, men han får ham til sidst. Bliver dog skudt af bagfra, og det regner bliver taget ned af Andreas Vildskart, han dræber dog Doom. Her har vi ser vi Slash, der er på side, men de mangler bombeplanteren. Og her ser vi Slash, der bare laver godt one-tap på Jeps, ja. Og Vildskart, der dræber Andreas. Hurtig play for dem. Men lad os i hvert fald se, hvad der kommer til at ske her. Nu hvor at Blizzup, de ikke kommer til at have noget decideret køb, men der bliver dræbt en, der det regner. Plus så bliver Viggo taget ned på 33 HP. Slashy, der kommer her rushende med en MP med en MAC-10. Får 2 kills headshots med den. Kan få den sidste også der. Det kan han nok godt. Det gør han også. Han er nede på 8 HP, men mod en 23 HP spiller. De har nu plantet bomben på B, og de har kun den sidste spiller. Det er på A-Apps. Det kan jo være risikeret, at det her det bliver en af de sidste kampe, der overhovedet bliver spillet i dag, jo. Hvis det er, at Youngst kommer til at løbe med den sejr på det her map, det regner der, så slutter Viggo af, som han først gik i gang med. Nu er det jo 2-0 allerede til at starte med. Og nu i hvert fald, der kommer vi til at se, at der bliver dræbt for Jeppe, der dræber 2, imens Lukas dræber 1 ud af. Altså kun 2 tilbage fra T-siden af. Og jeg tror ikke, de vil være i stand til at vinde runden her. Men alt kan ske, alt kan ske. Det regner der på i wallbang spot der. Kommer ikke til at virke. Men nu kommer de altså på BA, og det regner han altså nu i Mexico. Doom holder crossfire position sammen med langt op oven på halvtag. Andreas er så og holder på lang af. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hua. Der skal ikke rigtig så meget. Men jeg kan se, at i hvert fald inviterende, det må være eBay, som jeg vil sige, der er pushet ind i apps, som bliver dog dræbt. Og her ser vi så kendet fra Jeps, der dræber. Det regner. Godt spiller Blistrup Esport, som nu reducerer til en 2-1. eBay's der ikke er kommet så godt fra start sammen med Bamse indtil videre på 3 runder, har 0-1. Altså det er fint nok, at det altså, man kan sige, altså det er fint nok plan indtil videre, men det er bare meget, ui, der var altså lidt ramt der, både 25 og, og 28 HP skade på Doom og Lukas. Jumpspotter Jeppe, og Jeppe får Bamse ned der. Jeps er dog nede på 13 HP, der kommer Nathan, der skal support. Det kommer ikke til at ske, men Viggo kommer til at pushe den med den der MP7 der. Jeg synes stadig ikke overkommelig situation for T'erne. I base, der tager 15 damage i fall damage. Det regner lige op at pick up den bombe der. Vi har altså stadig vildskommen, der går ned på 5 HP. Men vi har altså også Jepsen på CT, siden der er altså nede til 13 HP også. Men jeg ser i hvert fald Doom, der kommer til at stå op på planterne. Men han kommer til at spotte E-Base der, og E-Base bliver taget ned. Her kommer Vildskaren altså.
Vildskarn. Øj, Vildskarn! Der fejler sit hop og dør af fall damage. Satan. Det var et nice try. Andreas, jeg lige synes, han skal stå FK der. Står lige og glår dem. Jeg vil gerne have lov til at sige, det er altså også i det professional matches, men lige misser hoppet med en lille millimeter, så rammer man det sgu ikke. Jeg er så dårlig til movement anyway, så jeg hopper bare sådan, jeg falder bare ned, om jeg prøver at hoppe eller ej. Jeg er så fed, jeg bare falder ned for den der balcony der, så hvis der er bare meget HP. Standard. I hvert fald her ser vi Jeps, Doom, der er blevet taget ned til 46 HP, 49 HP for at være helt præcis. Men her ser vi altså også rimelig meget skade på Vildskarren, og Bamse, der både bliver taget ned til 48 og 37. Vildskarren, eller Bamse nu nede på 47 HP. God skade på Doom, der bliver taget ned til 49, og Viggo nede på 26 HP. Lad os se, hvad jeg kommer til at ske. Ja, det kunne godt ligne, at det trækker mod B, men ikke helt sikkert endnu. Og her ser vi så, at Bamse dræber Viggo. E-Base, der kommer og assisterer sin teammate. Nu er det altså en 4v4. Tawako og en teknik og en Desert Eagle, der er i spil fra T'ernes side. Det, altså, det kan godt. De har armoren. Og her ser vi så, at der lige bliver taget en MP7 op. Her ser vi, det regner en sprayer, Andreas ned lige i hovedet, 11 HP tilbage på ham. Der er altså stadig en inde i newbox, men kan E-Base få ham? Det får vi at se her. Og E-Base med rigtig godt one-tap der. Nu er der altså en 4v2 situation der på B-side. En wobble. Det er et wobble-tap. Men her ser vi Young Bamse, der får Lucas og Slashy, der lukker rundt med at dræbe Doom. Jeg vil gerne lige sige, at jeg stadig ikke har fået spist min sandwich endnu. Jeg har kun fået spist halvdelen af den. Den ligger altså lige foran mig. Jeg står lidt ked af det. Men lad os se, hvad der kommer til at ske. Vildskarren, der kommer til at push op mod den banan der. Åh, det bliver burn. Wow. Viggo nede på en... Viggo! Nej, det var Jepse. Men der har vi Viggo, der bliver taget ned af Bamse. Bamse både med en Molotov kill og en M4 kill. Gode flash, der bliver kastet der. Nu er de allerede trukket op hele vejen top bananen. Nu bliver der altså lavet nogle rotationer på A-side. Det kommer de til at høre på A-appsen der. Det kan godt være, de laver fuld A-rush nu. Der er stadig en masse larm. Der står stadig en nybox, en CT. Men nu kommer altså det her play nu væk. De har altså stadig ikke bomben, skal lige siges. Så hvis det er, de clear helt af og mister deres B-spiller, så har de altså ingen kontrol over pack. Og der kommer vi også ud. Doom. Der er lige præcis for Vildskarren ned. Godt kommer tilbage, hvor de henter pakken nu. Nu kommer de altså ind på et hurtigt A-execute her, og de prøver at flashe ind igennem E-Base, der ikke ved, om der er nogen, men han kommer til at prøve at clear det hele. I hvert fald her, så er det regner, der hopper ned i minipitten, og de står primært alt sammen i pit-området, men Andreas han har valgt, de gerne vil save her, da de spiller en 3v4, de skal hele vejen hen og retake, de er engang nogen til på rotationen, og de har en med low HP. Så de står primært bare holder crossfire-positioner, ekstremt gode crossfire-positioner inden for construction, ude for tree, og så holder bananen. Den går rundt til Frederiksen Young, så nu tager den her op til en 4-2. Jeg skal lige huske, at det her map er CT-sided, men kan godt blive spillet som T-sided-map. Blizzup, der køber næsten helt op. De har 4, der køber helt op, og så en, der kun har en pistol, armor og en granatas.
Og det er jo virkelig, at spiller på B-side, der kun har den her, men de spiller også en 3-mandsdæk. Men problemet er, at de bruger altid utility, og de rammer altså kun vildkamp for 3 HP med 3 nades. Det er altså $900 for 3 HP i skade, det er altså alligevel... Altså, hans ene nade der, det er skadet 10 damage, hvilket er stadig mere, ikke? De burde være ude og spot, før de kaster den der. Nu kommer vildkamp til at pushe op sammen med Bamse. Her kommer altså endnu en... hvis den er bare stået dybt mod sandbags, ikke? Puh, så altså, den er så ramt. Oi, her kommer Viggo, der får den første på vildskøren. Nu kommer Viggo rundt om hjørnet igen, men han er klar. Men Bamse, han står allerede og holder pre-angle. Her kommer Molotoren, der skal fange ham, og det gør han også. Viggo, der bliver fanget der af Molotoren, og Bamse, der får killet. De remolder mod dem, men det kommer ikke til at ske noget. De har altså ikke særlig meget utility tilbage på CT, siden de har kun en smoke, 3 flashes og en Molotov. Imens T'erne, de altså har rimelig stærkt med omkring 6 flashbangs. 3 smokes og 2 nades. Og nu kommer det der A-execute, i hvert fald for 2 af spillerne, men om det er nok til at fange dem, det ved vi ikke helt endnu. Lucas bliver ramt ned, 20 HP, der er en spotter ind. E-base nede på 42, Lucas altså nede på 54 HP. Meget tæt kamp der. Men jeg tror, Lucas kommer til at flash ud nu og kommer til at tage E-base. Lad os se, hvad der kommer til at ske. E-base, der bliver fanget ude. Lucas nede på 27 HP, det er et skud med AK på brystkassen. Godt refrag af, at det regner, og der kommer det regner igen. Nu har det altså hele B-side. Nu skal han jo plant. Men her kommer Slashy bagfra. Slashy spot sidste mand, og Slashy sprayer ham ned. Lad os se, hvad Blistrup Esport kan gøre nu. De er altså fuld af SMG-køb. Hvad så kommer til at ske? Det er jo så spændende. Young Bums, der får et wallbang spot på Lucas nede på 17 HP. Der bliver bare pushet sengen der. Der ser vi i hvert fald E-base, der får et frag der. Jeppe, der så får et hurtigt frag der. Det var dog på den allerede skadet Lucas. Så ikke særlig meget skade gjort. Her kommer en double smoke. TT. Hua. Uff. Ja, det var en god smuk. Uha, der er jo dobbelt smuk CT. Jeg kan godt mærke, at jeg vil være træt nu på uha. Ja, men vi regner med, vi håber. Sådan så jeg kan spise min sandwich. Og her ser vi altså alle CT'erne, der altså står nede ved den ramme der, og kommer til at prøve at pushe ind på den. Men vi ser altså også, at vi har Young Bums der med den AV. Det kan godt være, at de pusher på den, men Young Bums, han når at komme tilbage. Han får også masser af utility brug for hans mates. De kan ikke nå at komme efter ham. Jeg har et problem, at jeg må den nye godt. Jeg kan ikke lide kaffe, så det er et problem. Energidrik dog, det er noget, jeg godt kan lide. Især Monster. Puh, mand. Og så bare lige en lille historie for min dag i dag. Så min lillebror, han har jo fødselsdag i dag. Og så gør jeg det dummeste i hele verden. Jeg køber et tastatur til ham. Og han har kraften med det samme tastatur. Fuck, var det rip. Eller det er rip. Nu skal jeg lige huske mit sprog her. Det var lidt noget. Han fik så også de 20 euro Steam gavekort, så det er vel også fint nok. Nu er jeg bankerot. Men i hvert fald så ser vi, at T'erne de kommer op mod bananen her. De står altså en masse inde på på B-side nu. De er altså 3-mand stakket der. Det kan både være godt og både være skidt, for hvis de har kørt hurtigt push på A, så har de altså en meget let A at tage, hvor det kun er 2 spillere i stedet for 3. Men de kører altså 2 op boost, men nu kommer der altså en Molotov på first box her. Ej, den rammer rimelig dybt. Alt for dybt. Men der står altså en dark her, Andreas, der kommer til at kaste den Molotov, der kommer til at falde tilbage. Det regner bliver fanget lidt i Molo, mister 28 HP af den. Det er et skud med AK. Her kommer der en nade op fra toppen af. Den rammer næsten. Men her kommer de altså ud i Jeppe, der står deroppe og får 2 af dem. Både Vildskaren og de regner tjekker slet ikke boostspot. Og Jeppe dræber dem bare begge. Men man kan sige, nu kommer det der A-execute, vi snakker om. Nu kommer det altså bare fuld push. De skal tjekke minipit, de skal tjekke sider. Han er backside og minipit. Der kommer en første frag der. Og minipit bliver også glidet. Nu er der altså ikke nogen på A. Nu kommer den sidste mand, Library, som der skulle spille af. Nu har de altså en fuld kontrol, og de spiller en 3v3 situation, som burde være overkommelig. Især når de har ops og AK på sider mod en SMG og 2 AK'er.
Og her ser vi Bamse fuld flash, der dræber Viggo ned på 13 HP Bamse. Der er altså en mand lang her, han bliver nok spottet af Slashy der, og Slashy hans på fire. Der dræber Andreas, så der sidste op på Heybag. Heybag? Hey, et eller andet. I bare til dræber ham i hvert fald. Så Blistrup, de holder en breaky break på et minut nu, der lige skal finde ud af, hvad der kommer til at ske. Og jeg læner mig tilbage i en breaky break her, undgå at falde i søvn. Han skal gå tilbage, før at timeouten er slut. Lad os se, om Blistrup eSport kan finde ud af tingene nu. Se, om de kan få lavet nogle nye plays. Nu har de altså 4 AK plus en AWP over på den T-side, der det kommer til at være rigtig farligt. Kommer til at køre med et dobbelt SMG setup, 2 M4 og en Famas på CT-siden. Ikke det ideelle at holde med, men det kan virke. Bumble droppet scooter af Slashy. Du kan det altså der triplemans lineup på B igen. De spotter i hvert fald en. Og der kommer det første frag. Det regner. Der dræber Lucas. Vildskam der kommer til at mulle op close car. Vildskam der også kommer til at peek ud her. Og man kommer til at få et frag. Det er så det der ved vi ikke helt endnu. Jungbams der falder ned igen i hvert fald. Vi skal om der lige pt. Alene mod B. Nu kommer folk nu. Andreas bliver skudt ned på 11 HP. Nu er der altså også en fanget sandbags. Han bliver spottet der. Af Vildskaren, der dræber ham. Nu er der stadig kun en på B. Han er altså rimelig low, så om de kører fuld XG på ham hurtigt, det er jo så det. Yes, Felix, det er BO3 og Young. Frederikshund Youngs vandt første map. Det her det er andet map på Inferno. Men her ser vi Jeppe og Andreas begge få et kill der Slashy, der dog dræber Doom. Men nu er de jo allerede på A. Det der IGL-spil, det virker rigtig godt for dem, at de laver flere forskellige fakes. Jeppe der her bare vil se våben nu, selvom de er langt bagud. Jeg kommer ikke til at skrive noget play digitideret for Blistrup eSport her. Der vinder Frederikshund Youngs runden og fører 8-2. Jeg ser, hvad kommer til at ske her. Tingerne de kommer til at rykke sig ned mod den banankontrol der. E-base, der dræber Doom. Lucas, der sover for. Killer på E-base. Godt refrag. Rigtig hurtig refrag der. I Bamse, der får et no-scope på Lucas med AWP'en. Jeg er nu 4v3-station fra tagernes side af. Way, Viggo med et one-chap. Og Vildskan, der får et hurtig refrag på Viggo. Jeps, det bare kommer til at stå defensiv i CT-spawn. Altså, primært så skulle de lave en IK næste runde, da altså, de har penge, hvis de saver. Altså, de har penge, hvis de saver. Der kan de godt købe igen. Men jeg vil... Ja, især nu, vi er meget heller bare opvendt det der. Det var i det hele væk Andreas unødvendige push. Og bare man sætter også dræber Jeps. Nu mister de begge våben, en AK og en M4 plus armor plus utility.
Så nu, det burde ikke komme nu, to be honest, en rundt, altså de kommer, de køber for os op på SMG, og det er også fint nok, de har stadig rigtig med penge til næste rundt. Men altså, hvad kommer til at ske her, altså Frederikshund Youngs, der virkelig har fordelen for at beholde økonomi, det her, det er altså også Blistrup eSports map, så jeg ved ikke, hvad der sker. Okay, det er SMG køb og AV'er. Og en scout. Okay, Andreas får et godt kill der i Jepse med den AV, der ikke kan connecte sit skud. Bliver dog taget ned til 32 HP. Jepse, der får det regner der. Ej, jeg kan stoppe. Godt lige til at blive lidt vågen her, mand. Jeg er træt. Men lad os se, Andreas, der kommer til pikken. Der er bananen, det er Andreas, der får kælder på Bamse. Vi rammer også snart 6 timers marked, hvor jeg primært bare streamer hele tiden. Fordi der var så mange kampe, der skulle streames. Slashy, der dræber Lukas. Andreas, der dræber Ebase. Og Doama, der dræber Slashy. Fuld AK-AWP køb fra deres side af. Uge 5 HP tilbage på Vildskærm. Nu kommer altså også en nade, der dræber Vildskærm. E-based. Prøv at bunnyhop ind i apps. Det kommer ikke rigtig til at virke i den her situation. Men jeg siger, vi tænker en slash. Jeg får godt refrag på eBay der med at dræbe Lukas. Skarpen ind. Det regner, der gør med at line noget op her. Det er flashbangen. Kommer en smuk her. Her kommer smuken lang. God smuk. Den drejer skud lige mellem to af dem. Bum bum bum. Der dræber, det regner. Viggo, der også får vildskræn igennem smukken. Nu er Young Bums også, den var der også, som nede på 19 HP nu. Slash, jeg dræber Lukas. Sådan der, så må vi se, hvad jeg skal her. Går lige en AT'erne, de gør ikke langt med et A-execute der med smoke så langt. Den kommer der. De har altså ikke nogen i pitten, CT'erne, men de har ingen på sig, der er rigtig close. Det bliver også brottet, at Bamse dræber en, altså samme IBS, der også dræber en. Nu er det altså en 3-2 situation. Rigtig, rigtig hurtigt overtalsspil af AT'erne. Og de har den der spiller lang, og de har ham der spiller en kort. Vi går der prøver at lave et eller andet form for smoke play. Det er dog ikke set. Der var en. Oh, Viggo, det var tæt på. Sidste runde, første halvleg, hvor at
Blistrup måske ikke har præsteret på det niveau, som de skulle gøre på deres map-pick. Men det kan også bare være, at Young har overpræsteret. Eller Youngs. Nu kommer de alle sammen igennem shoppen. Og der bliver spillet en prill. Det er altså 2 for 2. Andreas stadig tager nu lidt med HP. Der er en, der går cornerboxes nu. Young, Bamza. Bra spottet. Der har vi fragget på Vigo af E-Ways. Så jeg har været det sidste frag af Slashy på Andreas. Nu kommer det til at skifte halvleg jo. Nu er det jo Blistrup, der kommer over på den T-site der. Og Young Pros, der kommer til... nej, ikke Young. Frederiksund Youngs, der kommer til at spille på CT-siten. Youngster bare kommer til, kommer til rush. Nej, en skulpturskub, der kommer bare til rush op af bananen, der bliver taget noget rigtig meget med en granater. Og her kommer de. Et frag der, to frags der til Bams. Der kommer Vildskab, der prøver at assistere for et frag der. Nu er det altså en 4v2 situation, men der er Young Bams, der har kun 4 HP. Derfor E-Base Lukas. Nu er det altså en 1v4 session, hvis Viggo kan gøre det her. Det kunne være et vildt play. Yes, Viggo med det første drag på Bams. Slash, jeg står og holder der. Viggo, der bliver taget noget til 6 HP. Og jeg kommer E-Base. For eksempel Youngster, du fører 12-4. Altså, hvad Blistrup kan gøre her, de har fuld SMG-køb, men det har Frederiksund Youngs næsten også. Slash, jeg dræber 2 med SMG. Slash, jeg får 2,5 med SMG. Her kommer Jepsit. Nu må den lange af der, der tager E-Base ned. Nu er altså en 2v2-situation. Jepsit dog kun på 48 HP. Jeg vil ikke sige, at jeg bliver faldet i søvn sådan hver andet sekund her, men... det er i hvert fald ikke glat. Du vil komme til at pikke ud mod lang her, der får ramt Bamse med på skud. Men her kommer Vildskaren altså, for shorten. Vildskaren dræber en. Der kommer til det her. Og Vildskaren der vinder runden for dem. Kratten 4 nu i favor af Frederiksund Youngs. Blistrup har kaldt timeout.
Lad os se, hvad så kommer til at ske her med Frederik Jørgens mod Blistrup Esport. Hvis der er Blistrup bliver ved med at spille, som de gør lige nu, så har de ikke de største chance for at komme tilbage, og de skal lave et rigtig, rigtig, rigtig godt comeback for at komme tilbage mod Frederik Jørgens. Boom, der kommer det regner allerede med det første frag der på Viggo. Jeg går pushet, hvor at eBay den får den første. Okay, kun ikke kende. Til vi er sjovt. Du med godt one tap wallbang headshot. Peter Sobi. Frederiksen Jørgens, der nu fører 14-4. Blistrup, der prøver at lave et eller andet form for rampespil her. De har alle SMG'er. Der kommer en smuk lille lower midt der. Hvad kommer der til at ske? Om de kommer til at lave full rush B? Det kan ligne lidt. Men det kommer de bliver til, kommer de til at blive lukket af, det får vi jo se nu. Altså nu kommer de bare stormende. De har en mate i CT, de har en mate på side. Om de kommer til at blive lukket og slukket, det får vi se nu. I hvert fald, at Vildskaren kommer til at pushe igennem. Han får en, han får to, han får tre. Sidst der nede bananen. Kun Doom tilbage, helt ude på bananen, de får ikke engang et frag. Men det kan være, at Doom han kan få et frag lige her. Nu slash i slash, der ikke de tjekker sig corner. Det regner og dræber Wilshere. Wilshere. Kom nok til at save den her runde, der går efter det umulige tire, som man kalder det. 11 runder i streg. Er det muligt for at blive stort e-sporten? Eller skal vi se Frederiksen Young som værende mestre af rækken? Ja, der bliver Doom så taget ned. Så kan det være ud i allersidste runde med Frederikssund Youngs mod Blistrup Esport. Sport 15-14 er den lige nu in favor of Frederikssund Youngs. Altså, de har købt to scouts, de har købt to AK, de har købt en SMG. Blistrup Esport, de giver ikke op uden kamp. Der kommer en sprayfug, der kommer en sprayfug. Bamse dræber en, Jeppe dræber en, eBay der også dræber en. Det er altså en 2-2 situation mod B. Bombe ser ud til at falde. Der kommer pushet, og eBay bliver fanget ude. Det stikker ind i pitten, og der slasher, der får den ene. Også der en af dem på low HP. Det er altså en 3v2. Nu er det en 2v2. Nu er det en 1v2. Nu er der altså kun en dræs tilbage med 13 HP. Og der bliver den lukket og slukket. Og Frederikssund Youngs ender med at vinde finalen i A-rækken.